Bueno, bueno. Kan du ikke lade det ikke alene? Kan du ikke lige han måske det se? Ah, vej vej på. Man siger jo når man må tung tung det du kan lade sig ja. Ah. Kan du ikke lade det ikke alene? Kan du ikke lade det ikke alene? Kan du ikke lade det ikke alene?